det er hans fødselsdag. Det bliver en rigtig god dag, har han en følelse af. Solen skinner, kan han se igennem gardinerne, men han bliver liggende lidt endnu under dynerne. Kæresten vågner op ved siden af ham, og han får sin første gave. Hun går ud i køkkenet, gør morgenmaden klar med kakao. Han rejser sig selv og går ud af rummet. Han kan se sin søn sidde og lege med biler på gulvet. Han havde aldrig troet, at han skulle se det igen, da han sad på hospitalet, og det var rigtig slemt. Han glemmer aldrig synet og larmen fra den maskine, der var med til at holde deres lille dreng i live. Selvom lægerne sagde det ikke så godt ud, ville de ikke give op, og ved et sandt mirakel gik det pludselig godt. Han griner og leger som før problemerne. Nu glæder han sig til, at de skal have gæster senere. Han sidder på sofaen, læser de beskeder han har fået, da hans kæreste siger, de har glemt at købe noget. Han må ned og handle, og knægten vil med. De skal købe noget sodavand, te, sukker og mælk. De går ned i gården, hvor knægtens cykel står. Han får cykelhjelmen på, suser afsted imens han går. De går ud af porten og ud i solen. En bil drøner forbi, som om de leder efter nogen. Drejer rundt om hjørnet, går forbi banken. Han lægger godt mærke til 2 personer ved tanken. Lægger ikke mere i det og går videre. Tager telefonen frem, skimmer de seneste beskeder. Da den samme bil som før pludselig bremser op hårdt. Der stiger 4 ud af bilen og går over, hvor de 2 står. Hey, vi har sagt til jer, I skal holde jer væk. Vi sagde, der ville blive problemer, hvis I kom her igen. Det her er vores område, I skal ikke komme herhen. I kan måske huske, hvad der skete sidst med jeres ven. Der skete det samme med jer, hvis I ikke skrider nu. Vi sagde, I skulle skride, og I står her endnu. De stiller sig helt tæt op af dem, truer med at slå dem. Han kan se, de viser dem, at de har våben. Efter noget tumult siger de, bare rolig, vi skrider. Men da de går, trækker de deres pistoler og skyder. En bliver ramt i ryggen, inden de når hen til bilen. De skyder rundt omkring, men kun bilen bliver ramt i siden. De tager deres egne våben frem og skyder tilbage. De rammer ham den ene et par gange i maven. Han falder til jorden, hans kammerat ser til. Han tømmer magasinet, men han rammer dem ikke. Han råber til sin søn, at han skal gemme sig. Han når kun lige at råbe det, da han ser, at han vælter. Han løber hen imod ham, da han ser, at han ikke bevæger sig. Han bliver ramt af skud i låret, så han ikke kan hjælpe ham. Kuglerne flyver rundt over det hele. Han hører glas smadre, og folk omkring dem skrige. Pludselig stopper skuddene, der bliver helt stille. Han kigger hen imod sin søn. Han bevæger sig stadig ikke. Han kravler hen imod sin søn, der ligger på den kolde jord. Sætter sig ved siden af ham. Han kan ikke sige et ord. Tager ham op i sine arme, holder om hans krop. Håber, at han bare sover og snart vågner op. Det kan ikke være rigtigt. Det er ikke sket. Det kan ikke være rigtigt, men det er det. Han kan mærke telefonen vibrerer i lommen. Det er kæresten, der skriver, at gæsterne er kommet.